Se, jeg, altså jeg har apple juice og så sådan noget apple nice. Det er det, man ja, det er apple nice, tager jeg gerne. Jeg hørte den, du selv havde lavet. Den var så fin. Hvad for en med meditation? Nej, du fortalte sådan lidt i alle. Ja, der var lidt omkring meditation og lidt omkring dit liv. Og så noget ikke mere. Nej, så du har ikke hørt mig interviewer? Nej. Nej, det er godt nok. Jeg vil altså sige, det, lad være at lytte til dem der, hvis man ikke kender mig, fordi så kan man godt, tænker jeg, så synes man, jeg er helt mærkelig. Nej, det er altså, okay. Det... Nej, det hedder ikke mærkeligt, det hedder spændende. Ja, spændende. Ja. Ikke? Og det er jeg. Ja. Spændende af sig selv. Fuldstændig. Så velkommen til Lyden af et bedre liv, Kvinde Eli. Tak skal du have. Fra Corners of Wisdom. Ja, rigtigt. Du kan godt være lidt svær at finde, hvis ikke man har det der Corners of Wisdom med på The World Wide Web, synes jeg nok. Ja. Og, men du er jo gammel inden for faget tarot. Ja. Kort læsning. Rigtigt. Sådan, og har udgivet en bog, der hed... Livets spillebog. Livets spillebog. Og man kan ikke få den mere. Nej. Den er udgået, udsolgt, væk. Ja. Er det korrekt forstået, at det var under et andet navn? Ja. Ja, se det er det. Se, jeg har gjort min research. Ja, men det er helt sikkert. Jeg er fyldt 60 år her for 3 år siden. Ja. Og i maj og i januar, der fandt jeg ud af, at nu skulle der ske noget. Så der skiftede jeg navn, og jeg begyndte til yoga. Og jeg er blevet en sej en til at lave yoga. Nej, så det er så fint, og det er så sjovt. Så jeg tænkte, et eller andet sted skulle der noget forandring til. Ja. Så derfor tog jeg også en navneforandring. Nej, hvor godt. Ja. Hvor er du trænet henne? Altså, første gang jeg så et tarotkort, det er mange, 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 mange år siden. Der vidste jeg bare, at de tilhørte mig. Og der var, det sagde bare, ligesom sådan en, kender du sådan en tandhjul, der sådan falder i hak og klikker? Ja. Og så tænkte jeg bare, det her, det skal jeg bare. Så det er åbenbart en viden, jeg har med fra. Jamen, det tror jeg. Og man så tror på tidligere liv eller ej, men det gør jeg så ikke. Ja, ja, ja. Fordi jeg tænker, så meget viden kan man ikke tilegne sig ud egentlig at gøre noget. Jeg har ikke gjort noget for det. Det er fordi, at de, sådan, dit karmiske punkt, der kunne det godt ligne, at det har været sådan meget konservativt. Men det er stadigvæk i huset for visdom. Så på den ene side har du det der med, og på den anden side kunne det godt være sådan, at der har været et miljø, som har givet en kontekst af, at, det, at man måske ikke måtte dyrke det. Ja, ja, men helt klart. Altså, min mor tog afstand fra det lidt. Ja, okay. Både var lidt tiltrukket af det, og ligesom sagde sådan snigende, det var sådan lidt mørkt og gemt under gulvtæppet. Jeg var jo voksen, før jeg tog fat på kortene professionelt. Ja. Det var jeg. Jeg har leget med dem i mange, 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 mange år, ikke? Mm. Men det er først de sidste 17-20 år, jeg har haft firmaet, ikke? Mm-hmm. Okay, så leget med dem. Og så fat på professionelt, det er to forskellige ting. Ja, det er det jo i en eller anden forstand, fordi at lege med, mener jeg ikke, at det er useriøst. Nej. Men det ikke er sat ned i en beskæftigelse. Mm-hmm. Ja, hvor at du gør det professionelt for andre. Ja. Okay, jeg forstår. Ja. Okay. Det at kunne sætte dem sammen. Jeg arbejder meget kabbalistisk med dem. Ja. Så det at kunne sætte dem sammen i hele den der kabbalistiske verden, falder mig utrolig nemt. Okay, men så jeg vil jo gerne have lytterne lige for sådan et indblik i, hvad de her fantastiske kort kan. Ja. Og jeg har lavet en tidligere om tarotkort, men jeg forestiller mig, at den her går mere i dybden, når nu jeg taler med dig. Mm. Så det, du henviser til, det er det, man kalder kabbalaen, er det sådan, man siger? Ja. Ja. Nogen kalder kabbala, nogen siger kabbala, og det er sådan, jeg tror ikke, der er noget. Kære barn har mange navne. Ja, og det er inden for den jødiske mystik, ja. Som vi så forstår tarotkortene igennem. Ja, fordi det handler jo lidt om vibrationer, det handler om lyd. Altså det første, der kommer jo, er jo en vibration. Og så kommer der en lyd på, så kommer der et bogstav. Og alle de ting har nogle energier. Og det er de energier, der egentlig ligger i kortene. Aha. Så hvert kort har også et hebraisk bogstav. Mm. Den tolkning, der kommer af et kort, kan jo kun være så god som den kanal, det går igennem. Klart, ja. Og så vidende, altså ja. Så rummelig. Ja. Men så er der mere, du kan sige om den her kabbala, som man kan
få et indtryk af, hvad det er. Kabbalaen er faktisk et... jeg har det med her, så hvis ikke du ved det, så kan du lige se. Det er faktisk egentlig kun et skema, hvor alle kortene er hæftet op på. Mm-hmm. Hvor de starter ganske det hierarkisk opbygget. Det er meget nemt at gå til. Man kan sige, at de 10 punkter, det er de 10, det er de 9 grundværdier, der findes. Okay. Og så er det der, den 10. er der, hvor det kommer til udtryk. Mm-hmm. Giver det mening? Det tror jeg. Ja. Og så forbinder Major Arcana alle de 10 punkter. Så det er hele Major Arcana, der ligger. Så 9 værdier. Der findes 9 grundværdier. I den jødiske mystik. I alt. Der findes kun 9 grundværdier. Som leder til opløsning, eller? Som har en eller anden form for betydning. Grundværdien 5 er den, der renser ud. Det er den, der justerer, når noget trænger til det. Right. Grundværdien 6, det er hjerteenergien. Så hver et grundtal har en værdi. Så i kabbalaen er der også numrene, ja, og tallenes betydning? Ja. I selve tarotkortene ligger der numerologi, astrologi, psykologi, gnosticisme, som er den jødiske mysterietro. Mm-hmm. Så der er rigtig mange ting forbundet i kortene. Nej, det er så vildt, ikke? Det er så vildt. Ja. Jeg har set den her tegning før. Altså, er det det, man kalder livets træ? Ja. Den har jeg set før, fordi at det er sådan en måde, man kan i hvert fald lægge kortene op på. Ja, det kan man godt. Det er bare meget, meget, meget omfangsrigt. Ja, ja. Det, der sker, er, altså man kan sige, jo flere kort, der ligger på bordet af gangen, jo sværere er det at holde sammen på et oplæg. Ja. Fordi i min verden skal et oplæg helst give mening. Det skal ikke være sådan fragmentariske budskaber, som der ikke kan sættes sammen til noget brugbart. Nej, der skal ligesom være et budskab, ikke? Der skal være et budskab, og der skal være noget, synes jeg, man går hjem med og kan tage fat på. Mm. Kunne du finde på at bare lægge et kort? Ja, det kunne jeg sagtens. Okay. Og så er det nok, fordi der er så meget i det ene kort. Jeg kan snakke 3 dage om et kort. Ja, det er det. Hvis det skulle være, de er meget omfangsrige. Jeg får lyst til at spørge til sådan tarotkortenes historie. Man siger som sådan, at det første, kan man sige, tarotkort, det blev fundet i omkring 1400-tallet i Italien. Mm. Eller blev konstrueret, lavet, malet til en familie, en fyrstefamilie, der hed Visconti. Og det er det første, kan man sige, daterede sæt, der er fundet. Og når det så er sagt, så går du jo meget, meget længere tilbage i tiden. Jeg har allerede glemt årstallet, siger vi. 1400-tallet. Yes, 1400-tallet. Ja. Så vi har ikke et præcist årstal. Nej, men det er omkring 1400-tallet. Mm-hmm. Ja. Men det blev jo brugt lang tid før. Altså det er helt ude, hvor ikke man kan datere det, at viden opstår. Fordi det er jo... hvis man går rigtig ned i det, så siger man også, det startede fra Atlantis' tid. Alright. Altså, så det er helt nede fra vores vugge, hvordan vi opstod. Så når man taler om, at det engang bare var et spillekort, så var det nogen, de havde arvet og brugt som spillekort? Eller? Ja, fordi det har været altid, det har været måden at videregive information på, mm-hmm, over strækninger, symbolerne. Altså, tarotkortene så jo ikke ud dengang, som de gør i dag. Men de meget gamle symboler, der er i nogle af sættene, er de samme. Mm-hmm. Man sagde også i den mørke middelalder, kan man sige, af alkymisterne. Alkymisme i dag tænker vi jo, det er at lave metal til guld. Men ja, reelt er det jo at gå fra det mørke til det lyse. Ja. Personlig udvikling. Mm. Og under, kan man sige, den der mørke middelalder, der var det jo forbudt at lave selvudvikling. Mm-hmm. Det var rigtig, rigtig, rigtig meget forbudt, så fik du skåret halsen over. Netop fordi selvstændighed var ikke et hit dengang. Fordi så kunne man ikke holde sammen på masserne, hvis de blev for selvstændige. Så en måde, at alkymisterne de fik budskaber til hinanden på, det var med kortene. Så var de fri for at tale sammen eller noget. Okay, så dem, der identificerede sig med at være alkymist, ja, uden man officielt måtte, ja, være det. Ja. Så det var måden at kommunikere på. Ja. Altså gav de hinanden kort? Ja, de gav symboler. Ja. De gamle sæt er jo rigtig symbolfyldte. Mm-hmm. Hvad kunne det være for noget? Kunne det være 10 stave? Jamen, det er nok mere symbolerne, der ligger på kortene.
hvor man siger, for eksempel et af de kort, jeg havde forestillet mig, hvis vi skulle tale om lidt i dag, er jo dødens kort, som mange har et lidt anstrengt forhold til. Ja. Men et af de store symboler på dødens kort er jo skelettet, der symboliserer alt det bevaringsværdige. Alt, hvad der er bevaringsværdigt, det tager man med på sin videre rejse. Alt, hvad der er forgængeligt, alt, hvad der kan forgå, alt, hvad der ikke er holdbart, det ryger væk. Yeah. Det bliver renset ud. Yeah. Så det er et af de der store symboler, skelettet symboliserer det bevaringsværdige. Har jeg et skelet på det her kort? Ja, det har du. Han sidder jo inde i rustningen. Nå, det er et skelet. Det er et skelet inde i rustningen. Altså. Der er så mange små detaljer. Ja, det er ret vigtigt i den her. Ja, okay. Det sæt kort, du sidder med, det er det, der hedder Rider Waits. Ja. Og jeg sidder med Crowleys her foran mig. Okay. Og det er nok de to største, mest udbredte sæt, der er. Ja, i dag. Ja. Mm. Okay, så du siger, at dengang, så brugte man... Og hvad skete der så? Altså, Ja, så udviklede tiden sig jo, og så kom det jo, så blev det brugt mere og mere, og så blev det fashionabelt et eller andet sted at lægge det. Så gik det som spådomskort. Mm-hmm. Og skal man dybere ned i den, så hedder det der hedder divination. Ja. Altså det guddommelige budskab kommer igennem. Ja. Så langsomt, stille og roligt fik kortene vandt indpas. Aha. Så brugte sigøjner dem jo meget. Hvorfor lige dem? Ja, fordi de rejste rundt, og det var dem, der læste på markeder og sådan noget, for folk at tjente lidt penge der. Ja, okay. Så på et tidspunkt fik de jo et rigtig, rigtig dårligt ry, tarotkortene. Mm. Sådan et tårt, at det var... det var ikke stuerent. Nej, præcis. Det var sådan noget, man gjorde på markedet, og det var sådan noget, man gjorde, og det var tyst, og det var skrækindjagende, og der var kun frygtelige budskaber. Og, og på et tidspunkt lagde det så også. Og grunden til, det kom, var det sådan kristendommen, eller hvad? Ja, fordi det var jo der jeg vil næsten sige, det var der cigøjnerne fik fat på det, ikke? Okay. Teater, cigøjner, alt det, hvad ord man bruger om det, de omrejsende. Men i og med, at de omrejsende ikke havde så godt ry i forvejen. Ja, så blev det ligesom koblet sammen med dem. Ja, ja, ja. Og så blev det bare sådan. Mm-hmm. Men så voksede de mere op og blev stuerene, kan man sige. Og det mener du er i dag, eller hvad? Ja, det mener jeg helt afgjort. Altså, det mener jeg også. Men jeg er i hvert fald ud af en gruppe af mennesker, som ikke synes, de vil, altså nødvendigvis er det, vel? Så det er nok stadigvæk altså, forskelligt, hvordan man ser på det. Jamen, det tror jeg da også. Mange siger, at de kan jo ikke sige noget. Og som jeg siger, det må komme an på en prøve. Ja. Jeg tror ikke på, at man skal overbevise nogen. Nej, men det er jo spøjst at forstå, ikke, at der kan stå noget til mig på de her kort. Jeg havde det da også specielt, da jeg modtog mit første sæt. Kort, sådan, hvor man lige tænker, er det bare det her? Ja. Ja, fordi selve kortet er jo, som hvis man skal være rigtig grov, så er det jo et stykke pap. Ja, det er det. Og så tænker man, hvad? Ja. Men der ligger jo så meget viden, der er forfinet igennem. Altså fordi den der lidt, formoder jeg, grove viden, der var omkring det i tidernes morgen. Jo mere oplyste vi bliver, jo mere lærte vi bliver, jamen det kommer jo ind i kortene. Yeah. De ændrer sig jo hele tiden, kortene. Efter hvad viden der er. Aha. Men til at beskrive det samme med? Eller? Ja, det gør det jo, fordi hvert kort, kan man sige, har en... Hvis vi går tilbage til den her livets træ, den kabbalistiske form, der findes 78 kort i sættet. Og de 78 kort til sammen er et visuelt billede over vores bevidsthed. Alt, hvad der sker mellem fødsel og død. Og hvis vi så skal trække det lidt længere ned i det lavpraktiske, så vi kan arbejde med det, så er det en proces fra start til slut. Det er det, kortene symboliserer. Ja. Og hver gang man trækker et kort, så er der en helt eksakt viden i hver kort. Og så fortæller det dig, hvor du er i den her proces. Mm. Og hvad der eventuelt skal rettes op på, for at komme videre bedst muligt. Ja. Kan du fange den? Ja, det kan jeg. Og det står også på din hjemmeside, kan jeg huske.
Og det er et billede af vores udviklingsvej, noget den stil, ikke? Ja. Og er det så ikke også specifikt Major Arcana, du henviser til? Fordi der er jo ligesom sådan to grupper, mindst to grupper. Der er tre grupper. Der er det, der hedder Major Arcana, ja. Og så er der Minor Arcana, og så er der Court Cards. Court, ja. Ja. Ja, det har jeg lige for nylig fundet ud af, at det, det er noget andet også. Og man kan sige, jeg arbejder med alle sammen samlet. Mm. Fordi jeg mener ikke, at man kan tage noget ud. Men sådan overordnet, kan man sige, er Major Arcana, det er livets store ting. Yeah. Det er det, man egentlig bare kan forholde sig til. Det er en viden, man kan forholde sig til. Mm. Er du med? Mm. Minor Arcana, det er det, der kommer i spil, når vi bevæger os i dagligdagen. Right, ja. Yeah. Så det er alle de redskaber, der skal til, for vi kan stå i livet. Court cards, hofkortene. Det er adfærd, personlighedsaspekter, det er udtryk, måder at være på. Alle kort har jo et eller andet budskab. Hvis du sidder over for mig, så har du noget, du gerne vil spørge om. Mm. Så koncentrerer jeg mig om, hvad er det kortet reelt kommer og fortæller. Og så ser jeg i forhold til det her spørgsmål, der er stillet, hvordan kan tolkningen så være? Mm. Fordi energierne kan man jo vende og dreje, man må bare aldrig gå ud over kortets energi. Nej. Kortets budskab. Nej. Men hvordan du vinkler det, og hvad du tager fat på i kortet, er jo afhængig af, hvad spørgsmålet er. Ja. Og af dig, din tolkning. Ja, ja, fordi det er jo ikke sikkert, at alle vinklerne i kortet skal bruges. Nej. Til det her konkrete. Nej, så er det, så skal du sætte dig ned i 3 dage og lytte. Ikke? Ja, ja. Hvis der er så meget i kortet. Og der må jeg jo tage nogle beslutninger. Ja. Hvad er det, der skal bruges i det? Ja. Og når det så er sagt, så hos mig i hvert fald, er tarot altid en samtale, ja. Hvis man har lyst. Man kan også godt lade være at sige noget, så får man bare ikke, synes jeg, det helt store udbytte ud af det. Det er fuldstændig ligesom i astrologien, altså, ja. Synes jeg. Fordi jeg tilbyder også at lave lydfiler for folk, men der vil jeg altså meget gerne have nogle klare spørgsmål. Ja, ja, men fordi helt ellers klart. Så vælger jeg jo bare det, jeg lige synes, og det er jo, så skal man så også stole på, at det så er det rigtige, der kommer frem. Men det kan blive mere specifikt, hvis du... Meget mere, hvis man er. Ja. Ja. Og som jeg siger, når jeg taler, så skal du også mærke, at det rører dig. Det kan godt være, at du ikke bryder dig om at høre det, men du skal mærke, at det rører dig. Fordi ellers må jeg finde en anden kanal, så har jeg noget galt. Mm-hmm. Ja, præcis. Ja. Jeg kan ikke bare sidde og tale til døve ører. Nej. Så sådan er der den der mulighed for justeringer i det. Ja, i symbolsproget er det jo det der til fælles med astrologien. Det er derfor, vi lige synes, det minder meget om... Det minder rigtig meget om hinanden. Ja, det gør det. Ja. Astrologi har jeg ikke den store viden omkring. Jeg har sådan lidt all-around viden, men det bliver ikke til mere. Nej. Jeg er spændt på, hvor langt jeg kommer i de her kort. Ja. Jeg tror også, det bliver bare sådan en nysgerrighed, der lige skal tilfredsstilles. Jamen, jeg tror lige, det kan lige adde noget til. Ja, og så især, du sagde lige før vi startede, at du havde hørt den der ene tale, hvor jeg for eksempel sagde, at vand, det stod for det ubevidste. Og det er faktisk, kunne jeg selvfølgelig have sagt mig selv inden for astrologien, men det blev bare sådan mere virkelig for mig igennem tarotkortene. Ja. Altså, det er jo også meget interessant. Ja. Det er jo egentlig det samme, men det er bare sådan, så får man lige et blik for det på en anden måde. Når man får nogle andre ord og vinkler ind over. Ja. Meget spændende. Okay, men så altså, har du nogle kort, som sådan fascinerer dig ekstra meget? Eller? Ja, som vi lidt talte om, inden du skrev, så kan man sige, et kort, synes jeg, der tit skræmmer folk, det er dødens kort, der ligger her. Dødens kort har også en familie, fordi alle kortene hænger numerologisk sammen. Dødens kort har det, der hedder nummer 13, så i den lille arkana, så er det alle 4 kortene. Og i den store arkana, der er det kejseren, der har nummer 4. Og så er det naren, der har 0. Fordi naren har både det, der hedder 0 og 22. For naren er slutningen og begyndelsen af kortsættet. De her, kan man sige, 7 kort ligger i familie. Kejseren, naren, døden og de 4 kort fra den lille arkana. Jeg sidder og ruder rundt i mit kort. Altså, the emperor, er det kejseren? Nej, yep. Er det? Okay. The emperor. Og så de andre, det er nogle minor? Ja. Med 2 cups og... Eller? Nej, det er 4. Alle 4. Ja, alle 4. Ja, se, det skal bare lige forstå det.
Okay. Alle fire kortene. Okay, okay. Jamen, du må tale videre, så råder jeg lidt rundt imens jeg er i min kort. Ja, er det for indviklet? Nej, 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 jeg elsker det. Ja. Det må, altså helst, at jeg ikke forstår det helt, så kan jeg bedst lide det. Og man kan sige, lige her ligger dødens kort. Dødens kort kommer hver gang, man står der, hvor man skal flytte sig over på den anden side. Hver gang, man skal skille sig af med noget og begynde på noget andet. Dødens kort hedder også døden og genopstandelsens port. Så dødens kort handler om lige i det øjeblik, man står og skal til at skille sig af med noget. Lad os bare sige, for at gøre det helt lavpraktisk, hvis du har en yndlingssweater, og den ikke dur mere, og du står og skal af med den, lige i det øjeblik, du står over skraldespanden og skal til at slippe den, den angst, sorgen over skal til at slippe den. Sorgen over noget, der har tjent dig godt, som du skal slippe. Fordi nu dur det ikke mere. Nu har det ikke nogen værdi mere. Nu er den slidt op, brugt op. Kan du følge den? Ja. Og så står du i usikkerheden, fordi du ved ikke, hvad det nye bringer. Den nye sweater, du har købt, ved du ikke, om bliver lige så god som gamle. Så det lille rum af bekymring og helt op til angst. Dødens kort kan være angstprovokerende, men det er angstprovokerende på den her måde. Ja. At man er nødt til at slippe noget, før noget nyt kan komme ind. Ja. Og lige i det der mellemrum, der er det angstprovokerende at være, eller kan være. Og det er der, man trækker dødens kort, eller hvad? Ja, man trækker det, når enten ikke du kan få bagdelen midt over på den anden side og slippe og komme videre. Mm-hmm. Eller også kan du til at begynde processen. Et kort er jo langt, kan man sige. Et kort er langt, ja. Ja, fordi det er jo både, nu får du lige en lille oplysning om, nu skal du til at begynde at slippe noget. Mm. Mm. Og så er det jo alt efter, hvor i processen du er. Med det. Ja, og det er først, når den er overstået, og dødens kort ikke kommer mere. Men firetallet, hvad har det med det at gøre? Firetallet har med at gøre for at give en mere forståelse af, hvad der sker. Fordi kejseren handler jo om egen autoritet, om egen styring af livet, om egen måde at håndtere sit liv på, overordnet. Kan du følge med? Ja, jeg tænker, altså, er det også noget maskulinitet? Og... Ja, det må man sige ja til. Ja. Der er meget rammer og orden. Mm. Man kan sige, at kejserinden tager sig af det indvendige, og kejseren tager sig af det udvendige. Ja. Så der er meget omkring rammerne i dit liv. Aha. Hvordan står du og styrer det? Og kan du se, der er den her jo inden over. Hvis ikke du kan slippe noget, der ikke dur mere, så fungerer dit liv jo ikke så godt. Okay. Kan du følge? Ja, det tror jeg, at struktur hænger derfor sammen med det. Ja, det hænger sammen. Med død indimellem. Ja, fordi at hvis du skal have styring af dit eget liv, så er du jo nødt til at bevæge dig, når livet bevæger sig. Mm. Så det er det, de tænker, at det er så, fordi man skal have mere kejser eller mindre kejser? Altså det her er, kan man sige, et redskab til at få kejseren sat ordentligt på plads. Okay, ja. Ja. Nogle ordentlige rammer, man insisterer på. Ja. Mm-hmm. Det, der var lidt sjovt, det var, at de gamle alkymister, de kaldte den sti, døden ligger på. Den går mellem hjertet og ned til vores følelser. Mellem 6 og 7. Ja. Kan jeg se i dine noter? Ja, det er rigtigt. 6 og 7. Og 7'eren er den, der hedder netsak. Det er den, der hedder gruppebevidsthed og følelser. Den sti kaldte de gamle alkymister for rødnelsens sti. Fordi man flytter sig først, når noget lugter. Psyken er doven. Ja. Den vil helst være det velkendte. Ja. Den er ikke meget for at flytte sig. Nej. Derfor er dødens kort også et, synes jeg, utrolig vigtigt kort. Mm. Fordi hvis ikke vi får fat på den her, så får vi ikke nogen udvikling. Oh, der er meget i den der døden, føler jeg. Ikke? Der jeg tænker, er rigtigt, det er kæmpe kort. Jeg tænker på meditation. Ja. Og den commitment, man er nødt til at gøre til en daglig praksis, for ikke at glide tilbage i det gamle. Og så det, der må dø i det, men også at meditere på døden. Altså. Helt klart. Helt klart. Det er alt det, der ligger i det her kort. Mm. Så derfor, selvom at folk godt kan relatere til, at det ikke er fysisk død, så er det jo alligevel skræmmende, fordi det er jo en kæmpe proces, der ligger i det her, ikke? Jo. Så man må godt lige blive lidt...
når den kommer. Man må godt lige tænke, hvad kommer nu i spil? Ikke? Hvad vil døden mig? Ja, ja. Men for mig kommer kortene altid med gode budskaber. Ja, der er jeg glad for, du siger. Ja. Aldrig noget dårligt i det. De er altid rygklappende. De er altid omsorgsfulde. De er altid ude på at give dig det bedste, du overhovedet kan gøre. Det er ret vigtigt, ikke? Fordi hvis man ligesom mig godt kan være programmeret på den måde, det, nu er det sikkert noget værre. Nu er det mit dybeste shit, der kommer frem her. Ikke? Ja. Ligesom mine klienter kan være bange for, hvis de ikke har prøvet det før med horoskoper. Ikke? Ja. Så er det vigtigt at vide, at det er til højeste bedste, ligesom, at man det. Gør det. Det er det. Så er det jo ligegyldigt, ikke? Ja. Det er det jo. Og det er ikke for at afsløre en grim, pinlig hemmelighed om dig. Nej, slet ikke. De er kun omsorgsfulde og fremadrettede kortene. Ja. Men så, du har lagt den her serie 4 op. Er der, det er bare for at forstå sammenhængen mellem 4-tallet. Det er grundtallet. Ligesom da vi startede, der er 9 grundtal. Ja. Det vil sige, der er 9, det hedder en konstellation. Ja. Hvor kortene arbejder sammen. Aha. Så det vil sige, at de handler alle sammen om noget med, at det her er en familie. Få ryddet op. Ja. Ja. Stå godt i sig selv. Hvad skal der til, før at jeg har styr på mit liv? Mm-hmm. Kejseren har jo styr. Altså, hvis man tænker sådan den praktiske, altså sådan en kejser ude i verden. Ja. Han har styr på det, han bestemmer. Og så er der jo alt det, der kan komme i spil, når sådan en energi rører på sig. Det at skulle magte sit liv, det at hele tiden støtte op, gøre det bedste, det kan jo godt være voldsomt, når man står i det. Så du mener, at alle de livsområder, man skal magte, der er et budskab til dem i de her læsninger, eller hvad? Ja, ja. Det er der, okay. når 4 kortene kommer. For eksempel 4 stave, sådan kort ridset op, handler jo om, at du skal sørge for, at du får samlet op på tingene. Du må ikke have for mange løse ender omkring dig, fordi så kan du ikke stå det, så kan du ikke overskue det, så kan du ikke styre det. Aha. Så hvis den 4 stave kommer til dig, jamen så vil mit budskab til dig som kort være, jamen sørg for, at du hele tiden får gjort tingene færdige. Sørg for, at der bliver en afrundethed, at der ikke er for mange løse ender, fordi så kan du ikke overskue det. Okay, men så døden hænger sammen med 4-tallet og taler sig ind i samtlige livsområder, alt efter hvad for et 4-tal. Og 4-tallet kan man jo så, alt efter hvor man er, hvis man er astrolog, eller hvis man der er astrologiske symboler på alle kortene. Døden kort er det skorpionen, der styrer. Ja, klart. Så man kan sige, altså hvis man så er astrolog, jamen så kan man få en masse ud af det. Mm-hmm. Hvis man er numerologi, hvis man er numerolog, hedder det jo, så kan man få en masse ud af 4-tallet. Ja. Hvis man er psykolog, så kan man få noget ud af selve kortets budskab og sammenhængen i det. Ja. Så er der andre kort, som det kunne være sjovt at dykke ned i? Ja, jeg tænker, jeg tog et med. Jeg tog det, der hedder 8 svær med. Mm, det er et minor. Ja. 8 svær, synes jeg, er et kort, hvor hvis det bliver trukket, viser lidt om den måske smerte, der ligger låst fast. Nej, det er stave, du har fat i. Jeg troede, jeg var så god. Vi venter bare til at lukke den. Nej, det er ikke dem der. Jo, det er den. Ja. Åh, den trak min datter forleden, yeah. da hendes teater var blevet aflyst på grund af corona. Ja. Og den viser, den kan være meget, den kan være meget smertefuld, når den ligger der, fordi det handler lidt om, at vi prøver at gøre det så godt som muligt. Mm. Det vil sige, at vi kommer til at overanalysere tingene. Vi bliver ved at være omkring den. Jeg bruger nogle gange den, når jeg underviser, at hvis nu du skal til fødselsdag hos moster Oda, så sidder du derhjemme og beslutter dig for at købe en sæbe. Mm. Så går du ind i magasin, og så ser du alt det her, der ligger. Ej, jeg kunne også godt købe det, jeg kunne også godt købe det, jeg kunne også godt købe det. Okay. Og lige pludselig så står du der og er låst lidt fast, mm-hmm. og kan ikke beslutte dig at købe den her gave. Så grunden til det, når det er svært, så er det luft, det vil sige, det er idéer, tanker? Det er tanker. Ja. Det er tanker. Så det er det, der binder dig egentlig? Ja, det er hele den der analysering af alle tingene. Ja. Mm-hmm. Og så ligger den i, fordi når vi bevæger os over i et 8-kort, så handler det om selvstændighed.
det der at træffe egne beslutninger. Ha' modet til at træffe de beslutninger, som jeg synes. Det kan jo være svært. Ja, fordi men nu sagde du, at et kort kan være langt. Ja. Så i hvor lang tid vil man blive ved med at trække det her kort? Altså, har ja, det vil man jo indtil... Indtil man har besluttet sig. Ja, indtil man gør noget ved det. Ja. Det handler om, det er ligesom at sige, hvor, hvad var det egentlig, jeg besluttede mig til først? Mm. Og så kunne gå tilbage og holde fast i det. Ha' modet til at sige, jeg tør godt. Fordi det handler om modet til at føre sine beslutninger ud i livet. Men måske du lige kunne sige, altså sådan, hvad altså svær, altså kalder du det bager eller kops? Ja, eller? Vi kan godt tage en lidt. Bare lige de der ja, fire. Vi har fire elementer. I en, man siger, i enhver given situation skal de fire elementer være i balance. Mm. Ikke 25, 25, 25, 25, men afpasset til situationen. Ah. Når de fire elementer er i balance, så er det der, klokkerne ringer. Så det er der, hvor man siger, wow. Vi har det godt. Yes. Ja. Så det gælder bare i gåseøjne om i enhver given situation at balancere de fire elementer. Og de fire elementer er ild, og det er vand, og det er luft, og det er jord. Man siger også, at vi har fire grundbehov som mennesker. Hvis ikke de fire grundbehov bliver opfyldt, så kan vi gå i stykker. Så det første grundbehov kommer i ildelementet. Det er det at gøre en forskel. Hvis ikke vi føler, at vi gør en forskel, kan det jo være lidt lige meget. Hvis ikke vi føler, at vi betyder noget for nogen, så er det jo svært som mennesker at være her. Fuldstændig. Ja. Og ildelementet handler om intuition. Det handler om at kunne handle på det. Og det handler om nye begyndelser. Og det menneskelige behov, det opfylder, er som sagt, det at gøre en forskel. Og derfor en lille lytterkommentar. Det er jo derfor, det er så godt ikke bare at sige, nå, om det der luftigt og vand, det kender jeg allerede fra astrologien eller fra andre ting. Ja. Det er jo så rart bare lige at sige, nu er det der lige med nye ører. Ja. Hvad vil Gwen sige om det? Det, ja. Det er meget, meget dejligt, ja. Faktisk. Gwen Ellie. Ja, Gwen Ellie. Og måske skal jeg sige hele? Nej, jeg hedder det hele, men det gør ikke noget. Gwen Ellie. Det gør ikke noget. Ja. Og man kan sige, det næste, det er det, der hedder vand. Vand handler om vores følelser. Det handler om vores bevægelse. Det handler om vores måden at samarbejde på. Samarbejdsevner handler det om. Og det grundbehov, det dækker hos os som mennesker, det er det at elske. Vi har brug for som mennesker både at blive elsket, men vi har også brug for at elske nogen. Ja. Og som sagt, så handler det om følelser. Og det handler meget om måden at arbejde sammen på. Og det tredje element, det er luftelementet. Og luftelementet handler om vores tanker. Det handler om hele den mentale proces. Det at kunne se sammenhængen. Det handler også om selvstændighed, videnstrang. Og det menneskelige behov, det dækker, det er det at lære og videregive indlært læring. Mm. Hvad det end er, det kan være en bageopskrift. Vi har bare brug for at give noget videre. Noget, jeg ved, har jeg brug for at give videre. Ja. Men jeg har også brug for at få noget ind. Det er jo meget af det, der er i spil her i den her single-kultur, der er. Det der med, at vi ikke får videregivet det, vi har oplevet og det, vi har lært. Ja, forfærdeligt. Man bliver indebrændt. Ja, fuldstændig. Ja. Fuldstændig. Det går helt i stykker. Ja. Og det sidste element, det er jordelementet. Og jordelementet, det handler om livet, det handler om helbred, det handler om økonomi, det handler om tryghed og sikkerhed, det at vide, at jeg har et sted at bo, det at vide, at jeg har råd til at købe noget mad, det at vide, at sådan den fundamentale jordiske sikkerhed, den er på plads. Og det behov, menneskeligt behov, den dækker, det er det, der hedder at leve. Så man ikke bare overlever, men man lever. Mm. Og i tarottens verden er de fire elementer symboliseret ved, ildelementet er symboliseret ved stavene, ja. Og vandelementet er symboliseret ved bægerne, mm-hmm. og luftelementet er symboliseret ved sværene. Ja. Og det eneste, der skifter navn i de forskellige sæt, det er jordelementet.
Jordelementet kalder nogen skjolde, og nogen kalder dem mønter. Og så der kan være forskellige navne til dem. Jeg tænker det helt klart mønter. Ja, ja. Men nogen kalder det skjolde. Og så det har nogle forskellige navne. Det forstår jeg godt. Det er sådan skærmer ind mod noget. Ja, og grunden til, der ses forskellige rækkefølger, man kan lægge dem op i. Jeg lægger dem altid op i ild, vand, luft og jord. Aha. Fordi det giver mening for mig. Når man siger, ilden, det er intuitionen, det er den nye begyndelse. Når jeg mærker noget, jeg får lyst til, så er jeg nødt til at gå ned i mine følelser, nummer to element, vandelementet, og mærke, at det er noget, jeg har lyst til at gøre noget ved. Og hvis jeg stadigvæk har lyst til at gøre noget ved det, så er jeg jo nødt til at gå op i mit hoved og planlægge det. Right. Og det er det mentale. Yeah. Og til sidst, når det så er planlagt, og jeg stadigvæk har lyst til det, så er jeg jo nødt til at gøre noget ved det, sætte det ud i verden. Så må du betale for det. Yes. Så derfor så vil de altid, hos mig i hvert fald, ligge i den rækkefølge. Okay. Et par sidste øvelser her. Altså, skulle jeg lige prøve at vælge et, som du måske kunne sige noget om? Som jeg har... Jo, der er et, som jeg synes er svært hver gang. Og jeg tænker, hvad er det nu, det betyder? Et, som jeg bliver ved med at glemme. Men det er... Tarot er rigtig, rigtig, rigtig svært. Det tager sin tid, ikke? Jeg arbejder jo også med nogle grupper. Ja. Og jeg har jo nogle grupper, der har været både 10 og 12 år. Og kommer en gang om måneden. Og ja. Og stadigvæk kan det overraske os. Hvad der sker, ja. Og hvad der står. Prøv lige at se, det her, hvad hedder det kort? Det hedder tre mønter. Ja. Og det skal man, fordi for det første skal man lige få øje på dem. Og så er der også nogle... Jeg troede først, det var kops på grund af den der. Og bare sådan, hvad foregår der i den udvikling? Altså, der kan man sige, at mønterne ligger heroppe. Kortet symboliserer sådan en gammel middelalder port indgang til en borg, hvor der så står nogle mennesker. Ja. Så man kan sige, symbolet i Waits kort, det her Waits kort, du har trukket, vil altid være stjernen omgivet af en rundkreds. Ja. Så derfor, når man ser dem her, så ved man, det er mønter. Mm-hmm. Han er også rigtig god til at lave dem jordfarvet. Fordi mønter er jo jord. Mm-hmm. Og så er der romertallet 3 heroppe. Og 3 lige her, det her, du har trukket, der hedder 3 mønter, det handler meget om at kunne prioritere. Ja, altså, fordi når jeg trukket, så har jeg tænkt, at det er nogen, der er fattige, som får noget. Altså, jeg er kommet på vildveje, tror jeg. Ja. Når jeg bare kiggede på det. Det at huske kan være svært. Så skal symbolikken på kortene åbne døre ind til hukommelsen. Mm-hmm. Det er det, de er. For eksempel 3-tallet. Rigtigt. Uh-huh. Så derfor er det vigtigt, at man vælger nogle kort, man synes åbner døre hos en. At når jeg ser det her, så kan jeg huske nogenlunde, hvad det er, kortet handler om. Uh-huh. Så billedet på kortet skal være en hjælp, så man kan huske de ord, man engang har fået den. Nå, du mener at vælge et sæt af kort, som hjælper en. Ja, ja. Okay. Så kan det være det. Kan ikke nytte noget, man vælger et sæt kort, og så siger man, det siger mig ingenting. Jeg ved ikke, hvad det vil fortælle mig. Nej, fordi det er jo også en metode til at komme ind i det, har jeg hørt, at man, selv hvis man ikke lige har læst så meget, nu er vi enige om, at det er vigtigt at have teknikken på plads, men hvis man bare vil prøve at træde ind i det, så er det jo ved at se. Og hvad får du så ud af det? Prøv bare at tale. Altså, hvad får du ud af det? Mm-hmm. Så derfor så skal det jo være nogle billeder, som får dig på rette vej. men lige det der, du siger der, det handler nok mere om intuitiv tolkning. Mm-hmm. Og hvad siger du til intuitiv tolkning? Det er jo forskelligt, hvor man er. Ja. Altså, jeg arbejder ikke med det. Nej. Jeg arbejder med intuition oven på håndværket. Så håndværket er bærende. Ja. Og så er intuitionen ovenpå. Intuitionen får håndværket til at vokse. Ja, og det har jeg meget respekt for. Ja, men der er mange andre, der er intuitive. Men det vil bare nogle gange måske sige, at 3 mønter ikke altid siger det samme. Ja, og så er det sådan lidt ligegyldigt, hvad man trækker måske. Jamen, så er det bare en anden form for tarotoplæg. Mm.
så er der noget clairvoyance ind over. Ja. Kan man sige noget ren intuition, uden at det funderer måske i noget håndværk. Ja. Og det er der jo ikke noget galt med, det er bare en anden måde at gøre det på. Det er bare en anden genre inden for tøjlæsning. Ja. Da du skrev, så snakker du også noget om 10 mønter. Ja. Og kan vi få 10 mønter? Ja. Så tænker jeg, så bliver jeg rig. Ja. Ja, det er du også. Man skal lige huske på, i kortene, tierne og s'erne er altid samlet, for tierne er afslutning, og s'erne er nye begyndelser. Så de er i en eller anden forstand altid kædet sammen. Tierkortene er altid afslutningen på noget, og det kan enten være, at du skal begynde at tænke på at slutte, eller også har du, det skulle du have gjort for lang tid siden. Ja. Nu kommer det her 10 mønter så, hvor der er lys i hele livets træ. Det er livets træ, der er symboliseret her. Kan du se? Simpelthen en lille udgave af den store tegning, du har med. Ja. Så man kan sige, når du trækker 10 mønter, så handler det om, at tingene fungerer. Sådan overordnet i kortet. Tingene fungerer lige nu. Du har gjort det rigtig, rigtig godt. Der er styr på det hele. Det var da dejligt. Ja, og så er det jo, når nu, at alt fungerer. Fabrikken kører fint, huset er bygget op, og villa og vores, og det hele det er på plads. Så kommer der den der sult ind. Hvad så? Mm. Og det er jo sulten, der får os til at bevæge os. Når vi er mættet, så skal vi lige være med et stykke tid og nyde det. Mm. Og så bliver vi sultne igen, og så bevæger vi os ud efter noget. Det er meget interessant, ikke? Fordi at i astrologien der taler man om altså den her desire, vores begær, som har brug for at blive mættet lidt op, ikke? Ja, og det er jo det, der ligesom holder hjulene i gang. Ja. 10 mønter kan også godt være, at hvis det, du står med, aldrig egentlig har været dit. Der ligger meget traditionsbundet i 10 bære. Okay. Så man kan sige, det kan være, at du altså den gamle. Ser du 10 bære? Nej, undskyld, 10 mønter. Yes. Den er meget traditionsbundet. Mm. Det at kunne håndtere traditioner på en god måde. Mm-hmm. Så kortet kunne også godt være, jamen har du egentlig reelt nogensinde haft lyst til at være læge? Eller er det jo egentlig bare noget, du har arvet fra familiefirmaet? Ja, hvordan kan det al den betydning ligge i 10 mønter? Jamen, fordi det er den energi, der ligger i 10 mønter. Det er den baggrund fra, altså nu er det kommet ud på et kort, men i gamle tid, så var det den betydning. Ja, man kan sige, der var jo ikke de ting i spil. Kortet blev jo hele tiden fornyet, alt efter hvor meget vi udvikler os som mennesker. Ja. Jeg tror ikke på den tid, der var så meget snak omkring, hvad du skulle arbejde med. Nej. Altså, det var bare sådan, ikke? Jo. Men nu er vi jo kommet længere op i tiden, og her har vi muligheden for det. Så jeg kunne godt finde på, hvis der kom nogen og tage den vinkel, alt efter hvad det er. Det er 78 dele af bevidstheden på en måde. Ja, der er 78 kort. Ja. Og hvert kort fortæller om en lille del af det. En lille del af bevidstheden. Ja. Hvis det var en psykologibog, så ville jeg sige, at det her kunne være side 579-800 eller et eller andet. Ja. Hvert kort har et enkelt område at tage sig af. Men det her tager sig lidt af traditioner. Okay. Hvordan er du i dem? Og det tager sig lidt af bevægelse, sultmættelse. Ja. At flytte sig. Ja. Nu er det tid. Ja, når tiden er inde, så skal du bevæge dig. Uh-huh. Fordi ellers så bliver du sur og tvær. Ja. Ja, det er jo det, der er interessant ved de der mønter, at de både, man kan hungre efter dem, men man kan også sidde fast i dem. Ikke? Ja, det kan man. Og blive begrænset af dem. Ja. Så skal vi prøve at lægge et kort for vores samtale? Ja. Og runde af med det, fordi nu har vi talt om, for at opsummere det, fordi nu har vi talt om døden, og deraf talte vi som fyrtaler, og så talte vi om... Otte svær. Ja, så vi talte lidt om tre mønter. Og som kejseren, ikke? Ja. Det er også interessant, så det kort som tårnet. Ja. Det skræmmer også folk, ikke? Jo. Men det var utroligt smukt. Det er tilknyttet det hebraiske bogstav, der hedder P, som betyder mund. Så det at italesætte, så stivner tingene ikke omkring dig. Så ryger man ikke ind i et dårligt fast mønster. Hvis man hele tiden taler om tingene, så stivner man ikke i nogle roller. Så tårnet, er det sådan fornemmelsen af at blive smidt ud af et tårn? Altså nu er det noget
helt nyt, der skal ske? Ja, det er det jo, hvis du ikke har gjort noget ved tingene i umindelige tider. Hvis du for eksempel er blevet på en dårlig arbejdsplads, eller blevet i et dårligt ægteskab i 40 år, jamen så er det jo, det hele bliver splittet ad, når du får erkendelsen, ikke? Mm-hmm. Så tårnet kommer og siger, jamen, for hele tiden at holde dig i vigør, for tingene ikke skal stivne i et mønster, der ikke er særlig hensigtsmæssigt, så er det nødvendigt at give udtryk og tale om tingene. Så kortet tårnet, synes jeg, mange er bange for, når det tårnet kommer, fordi de siger, nu det alt dør ud, alt bliver splittet som atomer ad, hele min tilværelse går i udo. Mm. Men det er ikke nødvendigvis det budskab, det altid har. Det kan også sagtens have det forebyggende budskab, der siger, husk lige at få talt om tingene, husk lige at bevæge jer, så ikke I laver nogle fastlåste ting. Så det handler altså om kommunikation? Ja, det gør det. Okay. Handler om, og hvis du så ikke har gjort det i lang tid, jamen, så kan det jo være rigtig svært. At få det sagt. Det må man sige ja til. Ja, klar. Men der er meget kærlighed i det der kort. Meget kærlighed til, sørg nu for at få ordnet tingene. Der er meget fred. Universets øje sidder her og kigger ned. Fredstuen og olivengrenen er her. Se, det er symboler. Ja. Når der er en fugl, for eksempel, på kort, så er det altid universets sendebud. Ah. Og olivengrenen i munden, fuglen, budskabet er, kommer med fred. Fortalt om tingene, så I kan få slutte fred. Åh, hvor godt. Men der er jo rigtig mange nye, der laver kort, som bare nu siger jeg, ikke for at nedgøre eller noget, ja. Men som bare laver nogle smukke tegninger, som de synes, som der ikke er noget altid symbolværdi i. Ja. Yeah. Så kan en fugl jo være, have ikke, hvis den ikke har nogen symbolsk betydning. Ja, men det er lidt farligt, ikke? Så forvirrer du eleverne. Ja. Synes jeg. Okay. Og Crowley og Waite er symbolfyldte. Ja, så dem kan man ligesom stole på. Ja, med det. Ja, helt klart. De var med sammen i en sådan en orden. Der Golden Dawn? Golden Dawn, ja. Nå, der var Alistair Crowley med? Ja. Nå, okay. De var på samme tid. Okay. Waite og Crowley. Okay. Så de er oplært, altså de er rundet af det samme. Mm-hmm. Så du har sikkert også på et tidspunkt interesseret dig for Right away. Ja, men jeg har dem også derhjemme. Ja, du har dem også. Ja. Og så er du gået over til Alistair, ligesom, eller er det bare... Jeg bruger lidt af hver. Ja. Det er forskelligt. Okay. Ja. Det er også meget med mit humør, når jeg bruger dem for mig selv, ikke? Mm. Crowley, der kommer budskaberne. Sådan. Hvis jeg sådan er lidt sårbar, så har jeg nogle blidere kort, der er sådan lidt mere omsorgsfulde. På den måde. Okay. Så det er forskelligt, hvad energi, der ligger nede i. Og det er jo også forskelligt, hvordan man optager dem. For mig er det sådan. Det er det jo. Det er jo dig, det handler om. Ja. Ja. Interessant. Nå, men så altså, har du flere kort, der melder sig på, inden vi skal trække et vilkårligt? Det er så fint. Okay. Skal vi prøve at trække dine fine... Jeg har selv lavet dem. Har du selv lavet dem? Ja, jeg har klippet alle kanterne af, og så har jeg sat læder bag på. Ej, okay. Og så har jeg malet her. Ej, altså. Nå. Så havde jeg noget fordybelse i kortet, mens jeg sad og lavede det. Ej, hvor fint. Jamen, du er jo tyr, altså. Ja. Det skal man gøre. Jamen, jeg tænkte bare at trække for et sådan for det her... For det her, den her sådan samtale, men jeg kan selvfølgelig også trække på mig selv, det er jo også spændende. Jeg har læst på din hjemmeside, at det er godt at spørge, noget med, hvordan kommer jeg videre herfra? Det gør jeg altid, fordi hvis man, jeg lægger kortet, og jeg siger, det er det her, der er i spil. Ja. Fordi det er så nemt lige at tænke, hvad jeg vil spørge om. Men man skal altid huske på, at der kommer en eller anden form for svar. Og det skal man jo leve med. Så derfor skal man lige tænke sig om, før man spørger. Jamen, vi talte bare lidt om, inden vi startede det her med, at jeg har sådan en gammel drøm om at blive vært, ikke? Ja. Og det har jeg, der kan jeg ikke slippe det. Nej. Så det er faktisk lige meget, hvad de siger til mig, for jeg kan ikke slippe det. Nej, så prøv lige, skal jeg... Ja, du må heller. Ja, grunden til, at jeg altid trækker kort, når nogen er hos mig, det er fordi, at min energi over for dig er jo neutral. Okay. Du har jo en masse energier i det, du spørger om. Fint. Så hvis jeg trækker kortet selv, så kan jeg komme dybere ned, end hvis jeg også mærker din energi i det. Jeg er sådan lidt finfyldende energimæssigt. Så derfor så er det altid mig, der trækker kortene. Okay, godt. Det var faktisk et spørgsmål, jeg havde. Ja. Sådan det der med, jamen, hvis du har trukket det, er det så mig eller dig? Eller? Ja, okay. Nej, fordi
hos mig, sådan har jeg det i hvert fald, jamen der har jeg den der neutrale energi, det vil sige, kortet har alle muligheder for at arbejde. Mm. Der er heller ikke en forkert måde at trække kortene på, eller en rigtig måde at trække dem på. Mange har, så skal du lægge dug på, og så skal du gøre. Det er, jeg har det sådan, jeg er lidt modstander af andres ritualer. Ja. Man skal finde sit eget ritual, og så skal man være i det. Det lyder dejligt. Ja, fordi ellers så bliver det, der går skud og mudder i det, hvis man tager andres. Ja. Med mindre det, man synes, det er fantastisk, så skal man selvfølgelig gøre det. Men ellers så skal man finde sin egen måde at være i det på. Okay, nå, det vidste jeg ikke helt. Jeg vidste ikke sådan, om jeg kan vide, om du synes, det er blasfemi, at jeg har lagt mine fødder er tæt på kortene. Nej, aldrig. For mig er der ikke noget, fordi det, som jeg sagde fra starten af, det er et stykke pap. Ja. Igen, jeg spurgte lidt, hvad siger universet til, at du gerne vil have den her værtsrolle? Ja. Være der. Super fed idé. Det er mønternes S. Nej! Og det er det, der hedder succes. Nej! Det er, hvis du tør at bevæge dig lidt ud over dine grænser. Ikke hovedløst. Nej. Men tør lige at komme ud af din komfortzone der. Så er der kun succes til dig. Så universet siger, det, at du gerne vil der, er en super god idé. Super god idé. Og man kan sige, åbningen ind til det, der skal du være varsom, at du ikke ligesom overspiller rollen, og du giver for meget. Aha. Kan du følge den? Ja. Fordi pas på, at der ikke bliver trukket energi ud af dig. Ja. Fordi hvis du giver for meget, uden at få noget igen, så mister balancen der. Ja, det har universet også sagt til mig før, det der. Ja. Og den ligger måske her omkring vært, hvor jeg tænker, nu er det kun en egen tolkning, hvor lysten og craving for at komme ind i det, måske kunne være medvirkende til, at du aflever for meget. Ja. Det kunne være, at du gør noget for meget gratis, eller du gør et eller andet. Der skal altid være en eller anden form for return. Ja. Fordi ellers bliver livsløsten suget ud af dig. Men er det en tolkning af S'et? Nej, det er en tolkning på, og nu vil jeg kort hvordan vil indgangen bedst muligt være til den der værtsrolle. Så hvad er det for et kort, du ser på, så du ved det? Det er 8 mønter. Nej, undskyld, 8 bæger. 8 bæger. 8 bæger. Og 8 bæger, som i overordnet træk, handler om, at tingene står lidt stille, eller kan stå lidt stille, fordi energimæssigt, så giver du for meget ud. Mm. Du skal passe på, at du ikke kommer til at lave albenarbejdet, men aldrig får glæden med. Det her er et 8-kort. Nu får du lige sådan noget udenom. Mm. Et 8-kort handler om, som jeg sagde før, selvstændighed. Det handler om mod til at være dig. Aha. Mod til at stå i dig selv. Mod til at gøre det, du gerne vil. Mod til at følge dine visioner. Og det er jo lidt sjovt, at man så kommer på det. Ja. Mod til at følge det, du gerne vil. Ha' den der ha' den selvtillid, der skal til. Og det mod, der skal til, så du opnår det, du gerne vil. Ja. Jamen, den kan godt have manglet. Altså, er det derfor, jeg trækker sådan kort, fordi den mangler? Ja, fordi så kommer kortet og siger, i hele det her, hvis det skal opnås, så skal du være opmærksom på, at du ikke bliver sådan en, der går ned og bare laver alt benarbejdet. Aha. Så respekten omkring dig smutter. Aha. Jo. Kan du følge den? Ja, det kan jeg godt. det rammer lidt. Ja. Ja. Jo, jo, det er godt. Ret ryggen, det her er et af kejserens aspekter. Det tredje kort. Ja. Som et af kejserens aspekter? Ja, det er kongerne. Kongerne er en del af kejseren. Hvad hedder det på engelsk? Det hedder King of Swords. Okay, yes. Det er sværdets konge. Så står jeg. Ja, og sværdets konge handler om, at du skal stå godt i dig selv. Du skal træffe de beslutninger, der skal træffes. Mm. Husk at være omstillingsparat. Husk ikke at være for låst fast på én vej. Mm. Ham der, hvis du ser, han vejrer. Han har antennerne ude og vejrer. Og hvis det blæser fra en anden vind, jamen så drejer han sig mod det. Okay. Så at du er lydhør over for det, der kommer. Okay, ja. Men du samtidig har moden og styrken til at sige ret ryggen og sige, det her er jeg vil. Okay, men det føler jeg faktisk meget godt svar på, fordi at jeg godt kan se, at jeg godt kan mangle noget determination. Mm. Men samtidig ikke
der er ikke noget, der ligger ikke noget foran mine øjne lige præcis, men så giver det jo mening, at det der med sådan, bare lige sådan at se, hvad er det, der kommer. Ja, ja. Men vær stillet ind. Du skal virkelig være tunet ind, og du skal virkelig rette ryggen. Mm. Og sige, her kommer kapacitet. Ja. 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 Det handler om troen på det. Fordi ved at være glad, fordi du skal også have optimismen og livsglæden og letheden med ind over. Ja. Men hvis du har den rigtige autoritet, hvis du står godt i din egen autoritet, og du står godt i dine egne lederevner, så vil du aldrig miste værdi ved at være let og optimistisk og livsglad. Hvis jeg står? Hvis du står. Okay, men Gwendolyn, jeg har lige et spørgsmål til din måde, du trak kortet på. Ja. Du sad sådan med hænderne op og ned af den her stak kort, ja. Og så stoppede det ved 3 forskellige kort. Ja. Og det var sådan intuitivt, vil du sige? Ja, altså det er min måde at trække kort på. Ja. Andre lægger dem for eksempel på en lang række. Nogle lægger dem i en rundkreds. Og jeg har altid gjort sådan her. Jeg kører hænderne op og ned af dem. Og på et tidspunkt, så stopper de bare. Altså, jeg slapper helt af. Jeg har ikke noget inde i mit hoved eller noget. De gør det bare selv. Så jeg er ikke nu mærker jeg, at det er det rigtige sted at stoppe. Så fungerer det ikke for mig. Så universet har hørt... De stopper bare, ja. At universet har hørt, at jeg spørger til... Hvad trolde, det vil jeg gerne have, hvad skal det blive til, ja, hvad så spørger jeg, det hører jeg fra dig, okay. Det hører jeg. Ja. Så spørger jeg op, så siger jeg, Manna vil gerne være valgt, hvad siger universet til det? Mm. Og så mens jeg ligesom snakker med universet her, så kører fingrene sådan her, og lige pludselig så stopper det. Mm. Og så skyndte du dig, synes jeg, meget hurtigt at vende kortene? Ja, altså når de ligger ude, så vender jeg dem. Med det samme? Ja, fordi jeg har sådan... Det tror jeg bare er lavpraktisk. Jeg har ikke... Hvorfor vente? Ja, det er der ingen grund til. Utrolig hurtigt at få dem vendt. Ja. Okay, altså... skal vi kigge lidt på dit horoskop? Ja. Men altså, du har jo vældig meget jord. Ja. Tyreenergi. Jeg har aldrig lavet. Så det er spændende. Hvad for noget, du har aldrig? Ej, jeg har aldrig fået lavet den. Dit horoskop? Ja. Nej, hvor spændende, ja. Ja, men tyreenergi... Så du har... Det er solen, men du har også Venus, der og den også hersker over dit karmiske punkt, fordi dit karmiske punkt er tyr. Så der er rigtig meget af den her netop at bruge ting til altså praktiske redskaber og ned på jorden, og lad os bruge det til at være trygge i den her fysiske inkarnation. Og så der, men det er stadig, men det er interessant, fordi at der, hvor vores karmiske punkt er, der er det sådan, det har også været for meget. Mm. I tidligere liv. Mm. Og det er der, at jeg måske tænker, at det kunne være, at du kom fra en baggrund, som var sådan snævert orienteret. Måske fordi der har manglet penge, manglet tryghed, så man kunne kun overskue lige at altså overleve, så var man nødt til at arbejde. Tryghed, ja, absolut. Tryghed. Ja. Ja. Penge var små, men det var de jo dengang. Ja. Men jeg er absolut vokset op uden tryghed, uden forståelse. Tryghed uden forståelse? Ja. Ja. Jeg er jo den der stærke udadtil, i hvert fald person, ikke? Så det har altid været, jeg kommer fra en stor familie, ikke? Så det er altid, i morgen tager vi dig, men i morgen kom bare aldrig. Mm. Så det var, så i den forstand, ja. Så det er rigtigt nok. Så for meget sikkerhed. Ja. Ja, altså, og så, men når solen så er der i det her liv også, så er det fordi, der er simpelthen mere til dig. Du skal lære den her tyrenergi, den skal mestres, ikke? Mm. På en smuk måde, som man jo gør for eksempel igennem Simple Living. Mm-hmm. For eksempel, når man ser din hjemmeside, som også, ligesom dine bukser i dag, er fyldt med roser. Altså, det er sådan noget, ikke? Tyreenergi. Ja. Altså, at værdsætte jorden simpelthen for alt dens rigdom. Så det er jo i hvert fald en del af det. Men ja, så er der også det med ikke at blive set. Altså, fordi noget af det, som jeg ser meget efter, det er sådan vores traumer. Og der er helt klart noget at sige, at jeg kan bare klippe det her ud, ikke også? Så det skal ikke... Ja, det er så fint. Ja, så der er helt klart et traume omkring ikke at blive set, og ikke at måtte være den, du er. Fordi du både har Pluto og Uranus, ikke bare i 12. hus, men også i løven, så altså at være blevet gemt væk. Og derfor i det her liv, fordi de så bliver de et skridt, der er sprunget over, så bliver det endnu mere vigtigt at udleve det i det her liv. Giver god mening. Og så passer det perfekt med, at du er dig selv ved at kanalisere den højeste udgave af det 12. hus. Altså at finde en spirituel viden, ikke? At dele ud af. Ja. Vise dig selv igennem det. Ja, men helt sikkert. Altså, vi er 5 søskende, ikke? Ja. Der er bare nogen, der råbte højere, ikke? Og hvad for nummer var du?
4. Nummer 4. Hvad siger din søskling i dag til, at du laver det? Jamen, jeg har brugt med hele familien. Har du brugt med hele familien? Ja. Det gjorde jeg faktisk. 25 år siden. Så det der med at bryde, det var en nødvendighed. Ja. Så det gav rigtig god mening. Ej, hvor sejt. Mm. Det kræver sit. Ja. Så de er stadig ligesom de var, da du voksede op, eller hvad? Ja. Men de var også helt anderledes end mig, ikke? Altså, ja. Ja, de havde ikke de interesser, eller? Nej. Og det var altid besværligt, når jeg var der, ikke? Mm. Fordi jeg var anderledes. Ja. Så det kan jeg sagtens følge. Ja. Ej, det kender jeg godt. Ja. Hvad skal man gøre, altså? Ja. Ja, det er godt, vi er godt selskab her, hva'? Det må man sige ja til. Så det passer rigtig, rigtig fint. Ja, det var godt. Med jordforbindelse. Ja. Så, ja. Okay, jamen, altså, så har jeg jo kun mit standardspørgsmål tilbage. Og det er, hvad er din lyd af et bedre liv? Det at blive set og mødt og kunne se og møde mennesker. Det er for mig det ultimative gode. Se mennesker og møde dem som dem, de er, uden at lægge noget egen tolkning ind i det. Og at folk møder mig som den, jeg er, uden at lave alle mulige tolkninger. Ja. Men lytter. Når du siger det, er det så også, fordi du har erfaret mange gange, hvor at der har været tolkninger med... Der er ikke andet end tolkninger. Ja, det er sjældent, nogen hører, hvad jeg siger. Så føler man sig jo misforstået, ikke også? Ja. Jo, lad mig i hvert fald lagt noget ned over mange gange. Ikke? Og nu var det jo groft sat op, fordi selvfølgelig er der mange, der hører og ser og sådan noget. Ikke? Ja. Men jeg synes, det er så vigtigt at kunne møde og lade folk have det, de har. Mm. Og det er også vigtigt at lade være at tage noget fra andre. Lad være at pynte, som jeg nogen kalder, det sagde min mor nogle gange, lad være at pynte med lånte fjer. Ja. Ikke? Altså, stå ved det, du kan, men lad være vil være bedre, end du er. Ja. Anderledes, end du er. Helt klart. Jeg kommer til at tænke på en situation, hvor man beder om vejledning, og hvis personen så, der er et eller andet, hvor at han ikke er helt tro mod sig selv, så kan man jo komme afsted med sådan en, ja, det er ikke en vejledning i hvert fald, det er mere sådan en øget fornemmelse af at være misforstået. Ja, fuldstændig. Så den der med, altså, jeg synes, det er vigtigt. At... Man har jo et livskort, lige så vel som man har et astrologisk stjernetegn, så har man også i tarotten et livskort. Okay. Og jeg er kejser af livskort, så jeg er jo den der meget, jeg er både tyr, og så er jeg også den der kejser meget praktiske. Ja. Så jeg kan godt lide det der, jamen, jeg er, hvor jeg er. Mm. Lad være at gøre dig bedre, end du er, men lad være også at gøre dig dårligere, end du er. Ja, det er meget inspirerende. At have det som mål hele tiden, at, ja, som du kalder det, at gøre det fra et neutralt, så muligt, eller så meget som muligt, ikke? Høre, hvad folk har, og lad være. Og... Ja, fordi når jeg siger det, så tænker jeg, kan man det, fordi man har jo sine traumer, men måske er det noget med bare lige at lægge dem over hjørnet, og så være der i den station. Er det sådan? Ja, men helt klart. Okay. Og sige, jamen, mit skal ikke influere på det, vi to sidder og snakker om, medmindre det er mig, der er på banen. Det er det. Kan du følge det? Ja, så godt. Ja, ja. Fordi jeg snakker meget om mig selv. Ja. og til stationer er jeg meget klar i, hvis jeg lige pludselig tager en anekdote, at så skal jeg lige fortælle, at det er det, der. Jamen, det er helt sikkert ikke, fordi det er noget ganske andet. Ja. Det er det, ja. Sådan ligger jeg i hvert fald. Jeg sætter mig selv helt derud. Ja. Derfor bruger jeg meget tid inden en session. Ikke på at gøre noget, men på at neutralisere mig. Jeg får bare lige en sidste ting, jeg får lyst til at sige. Det var, hvis du et eller andet sted har det traume, du er vant til, ikke at blive hvad den, der bliver valgt og sådan noget, ikke? Så er det faktisk på en måde en gave her. Ja. Fordi du evner det at sætte dig selv til side på en måde, som du ikke måske havde mestret ellers. Og jeg tror, det er en af tingene til, at jeg måske har succesen med det. Ja. Kan man sige businessmæssigt, så halter det jo lidt på det private. Ja. Men det er klart, ikke? Men det er det der med, at såret er gaven. Ja. Wow. Så. Ej, hvor fint. Ej, tusind tak, Gvenille. Jeg lærte også at sige dit navn undervejs, cirka. Ja, det er jo altid. Jeg har set den aldrig. Mange tak for det her. Jamen, det var så lidt.
Og hjertet tak til dig, der har lyttet med til den her yderligere fordybning ned i tarotkortene med Gwenelly. Jeg synes, vores energier mødtes lige hvor de skulle, synes jeg. Det var et meget dejligt match til mig. Og også når man ligesom så på vores horoskoper sammen. Det synes jeg jo altid er sjovt, men så kunne Gwenelly i hvert fald tilføre mig noget, som jeg lige havde brug for, og vice versa. Så håber jeg, at du er blevet fodret med symbolvisdom her på en forhåbentlig forståelig måde. Det er du nok, hvis du er blevet så længe som til autoen. Ellers så kan det jo selvfølgelig være, at jeg, den her stemme, kører i din bil, og du febrilsk prøver at slukke den. Den situation kender jeg godt, hvor du bare har måttet holde ud. Og der er ikke noget at gøre, fordi du skal ligesom køre den der bil. Så jeg beklager, hvis det er der, du er, og jeg håber naturligvis, at du er et andet sted, hvor du har nydt det her. Det er meget interessant, hvordan vi kan tale sammen egentlig på tværs af symbol, fagsprog, fordi der er jo der er nogle grundregler med symbolikker, ikke? For eksempel, at det kan føles udtømmeligt med symbolik, og derfor altså er lettere, hvis vi snæver det lidt ind og siger, hvad er det for en person, det drejer sig om? Okay, ikke? Og i evolutionær astrologi vil man så også sige, hvilket evolutionært stadie er du på? Altså er du der, hvor at dit største ambition det er at minde om alle andre? Det er jo reelt nok, men så er det derfra, vi tyder. Eller er du der, hvor at du er en anerkendt spirituel figur i dit samfund og i din levetid? Jamen, så er det lidt nogle andre ting, at symbolikkerne fortæller. Og så er det jo så som den, der tolker. Altså både at holde sådan til sind klart, som var noget det, vi talte om, og også at fylde sig på med viden, så du hele tiden kan gå ind i det og forstå de forskellige livssituationer, selvom det ikke er der, hvor du er. Og det er for eksempel rimelig let for mig at huske, hvordan det var i min Saturn Return. Ikke? Så kan jeg hurtigt tale ind i det. Men hvis det bare var fordi, jeg kunne huske, hvordan det var for mig, så er det ikke. Altså, så er det ikke nogen hjælp. Det er det, jeg synes, det var så fint, at vi lige fik talt om den del også, med at når man tyder nogle symbolikker, altså du er nødt til at have så meget viden og forståelse for livet in general, at du kan sætte dig ind i noget, du ikke har været i decideret. Og det, du så har været i, at det ikke skygger for, hvad den her anden person er i, selvom at det er samme livsproces. Det synes jeg er umanerligt spændende. Det er en befrielse fra en selv på sin vis, at sætte sig ud over sig selv og prøve ligesom at gå ind i selve livsvejen. Hvordan er den? Og den er naturligvis forskellig for alle, men der er også altså fælles ting. Det er der. Og det ved vi også fra astrologien, timing wise, så er der bare noget, der hedder at være 40 år. Det er der. Der er nogle grundlæggende ting, der sker der, og så er der nogle helt unikke ting, der sker der, fordi du blev født lige der, hvor du gjorde, og er den lige præcis, som du er og skal være. Men så helt personligt, for så lige at tale om den del også, ja, så var det meget opmuntrende, må jeg sige, at høre, at der blev trukket så dejlige kort i forhold til det her med, at ja, det kan jo se ud på mange måder, at være vært, og den er jeg helt åben for, men hver eneste gang, at jeg prøver at målrette min energi imod noget, for jeg ved godt, det er sådan, det her fungerer, ikke? Det, du fokuserer på, jamen det er, der er bare større chance for, at det lykkes. Det er det, man siger, at det, du fokuserer på, det er det, du får mere af. Det er bare mere sandsynligt, at du får noget til at ske, hvis det er der, dit fokus ligger. Men jeg prøver virkelig at komme væk fra de her værtstanker, ærligt talt, virkelig, fordi det er så langt ude, det er så urealistisk, det er meget lettere at blive født ind i medieverdenen, eller at kende nogen, der kender nogen, eller at have gået på journalistuddannelsen, eller sådan et eller andet i den stil. Alt, som ikke har noget med mig at gøre. Ikke? Og så derfor så har jeg jo ligesom prøvet at åbne nogle andre døre for mig selv. Altså, kan jeg ikke leve det her? Kan jeg ikke gøre det her over? Og jeg har jo også den her uddannelse, og måske kunne jeg også godt tænke mig det her. Og så prøver jeg ligesom at gå med, ja, måske et mix. Og så bliver det ikke så fokuseret. Men problemet er, at hver gang jeg skal vælge, så er mit hjerte bare ikke der. Hvis jeg virkelig, virkelig, virkelig mærker ind efter for eksempel en meditation, jeg kan ikke komme op med andet end, at jeg bare rigtig gerne vil være sådan en, der præsenterer forskellige ting og stiller mine spørgsmål. Så
Hvis jeg kunne få lov bare at stille spørgsmål resten af mit liv, så ville jeg blive lykkelig. Særligt det. Ja, det sagde jeg. Nå. Som altid vil jeg elske at høre fra dig. Det kan du for eksempel gøre inde på Facebook-siden The Sound of a Better Life, eller du kan markere dig selv med nogle stjerner lige frem på iTunes. Eller du kan få en session med mig og få lagt dit horoskop. Og så når du er færdig med at få lagt dit horoskop, hvis du synes, det var godt, så kan du anbefale mig inde på Trustpilot. Så der er rigtig mange måder at sende lidt kærlighed fra dig til mig. Og jeg siger på forhånd tak. Og indtil vi høres ved igen, gentænk alt. Måske især symbolikken i det tarotkort, som du trækker i dag.